Ja. De har sagt, det er mig, der skal spille. Det er Donald Blake, ikke? Du skal ikke spille. Donald Blake. Det er Zingbos. Rejs, du skal ikke spille, det er for dårligt. Nej, men jeg jo, du kan ikke vinde mod sølv eller guld. Hvad? Rejs, det er på nu. Kom væk med dig. Nikolaj, stop! Du skal ikke spille. Press on. Ah, fine, vi taber den her. Is it your brother to that place? 30 seconds. Hvorfor taber vi, Jacob? Fordi min storebror, han gik ikke fjernsyn fra min stol. Så jeg... Vil du have, at jeg slår ham? Jeg var ude over mig selv for helvede. Hva? Jeg kan slå ham, så bliver han slået ihjel. Kan du frygte dig, seriøst? Jeg har snart over min kniv, mand. Ja, du skal sige til ham. Sige, Jacob kælder ham en kugle. Fjern dig fra min stol. Ja. Jacob, kan du fjerne dig? Nikolaj. Jeg vil starte med at downloade. Jeg downloader. Kan du fjerne? Og Steve. Spiller jo. Luk helt din browser nu. Jeg skal ikke. Fand min... Kan du rykke dig? Det lyder mig, det er flæt. Ja, nu vinder vi alligevel, dreng. Nu er vi tilbage. World best is you. Okay, det her det er rum skidt. For jeg synes, kug, der er 5 sekunder skulder. Jeg oh god, the Q is so annoying. Jeg gør den, jeg har ikke... I'm coming, motherfucker! Oh god, Nuno! Oh god, please! Oh Jesus, why you do this? Why you do this to me? Just go Arnold Schwarzenegger and him. You are Muslim, not a nice life. This is ridiculous, it's cool down on his E. It's a... I kan fejle more rapidly, but I can use my auto-tag. Kan jeg suge, han er useless i det her? Fordi hans cooldown er... Han har 5 sekunders cooldown på sin Q. Mads, du får OP! 2 dage med OP. 2 dage med OP. Fuck! Damn, son. No, you did not do that to me. Oh. Damn. That me. The unexpected salvation. No, the tower didn't. Damn, that tower though. Finally,
What the fuck? Let's try this. What the? Oh my god. I need to smash. The rapid fire snowball. 1 second cooldown. Now it's 1 second. You're dead. That's it. No! Just fly around everywhere. Hvad? Det er ikke bedre. Jeg kan ikke huske. Hvad? Nej, jeg gider bare ikke være aggressiv. Hvorfor? LOL! Fuck, hvor du har, man. Jeg har ikke noget damage. Det er ikke muligt. I hvorfor er han også her? Nej. Hør. Hallo Abdul, din... Ja. Siger du aldrig fucking SS? Hvor Back, man. Vil du spille? Vi synes med. Vil du spille? Spil eller skrid? Pis flag, bror. Der er timer i lov. Ja, kom med den. Der er Abdul. Jeg er Abdul og pis skidt. Det er bare dig. Nå, jeg troede... What? How can that be true? It just said... What? Du var besøget for ham i dag nu. That man is below, P. No. Hvad fanden? Vil du ulti virke, ikke? I like to go. Mit ulti er fucked. Okay, ja. Nu har du... Spil! Nu spiller du! Spil! Okay. Det burde. GG, drenge. Tak nu. Okay. For dårligt. Den er hvad? Hvad så, Peter? Er min storbror dårlig?
Hvad? Jamen, stå hvor dårlig. Jeg spiller mod Mikke, jeg ved det ikke. Så er du pisse dårlig. Hvor kæft, Yasuo han er useless i det her, han er. Oj, Shabdul. Vil du vente på bullshit nu? Vil du vente på bullshit? Oh, yes. Jeg er ikke ham, forstår man. Dør nu. Er nu nakket. Hvad er det gode for? Kom for dårligt. Go away! Han er fisk i dem. Hej, Fjord. Jeg skulle have haft min anden i en A, jeg havde spørget i det lort der. Den, der har Peter, vinder. Sådan det. Stil. Jeg er for klar. Ja, du er for klar. Du skal tage. Så når du får rammer med smagen, skal du få bullshit, så snakker du dem op i luft. Jacob! Du er død igen. Det er ikke mig, der spiller. Vi står rundt. Jacob! Mads, det er ikke mig, der spiller. Jeg tror ikke, det gør nogen forskel, hvad der spiller der. Nej, det tror jeg heller ikke. Det var nok bare der. Hvad er der med? Kan vi ikke bare stoppe den der? Jeg kan ikke spille Yasuo, han er pisse ned. Det er no bacon. Jeg holder mig. Du sagde, at jeg var dårlig. Hvorfor nakker du mig? Er du skidt? Ja, let os leave. Ouch.